OB kæmper for at komme med i top 6 her i næste sidste spillerunde. Det kan AGF ikke nå, men der er selvfølgelig vigtige point på spil i forhold til hele det her nedrykningsspil. Jeg kigger lige, Jakob, på OB's seneste kampe, altså efter nytår. Ja. De vinder hjemme, taber ude. Ja, og alligevel så ved jeg, at du tror ikke helt på, at de kan fortsætte den statistik. Nej, jeg er i hvert fald lidt spændt på at se, om de kan, fordi altså, de har jo vundet de to første hjemmekampe og meget målrigt. Men det har så også været Helsingør og Lyngby, de har mødt. Helsingør har fuldstændig glemt, hvordan man får point. Lyngby, de kan jo ikke selv huske, hvornår de sidst har vundet en fodboldkamp. Så er det måske ikke på et lovligt, måske på en lovlig billig baggrund, at OB har hentet de to store sejre. Ja, altså, det får vi at se mod AGF, fordi de har været ekstremt svære at nedbryde. Seneste to, det er næsten en hel kamp for næsten 90 minutter for FCK at bryde det der forsvar ned. Og de er altså uden nederlag deres seneste fire udkampe. Jeg tager chancen på, at AGF kommer hjem med point. Ja. Ja, undskyld, det lader til, at David Nielsen har fået bedre styr på organisationen, ikke? Ja, klar. Han har lukket to mål ind i 2018 og også kun scoret to, så det er. Ja. Det gælder om at... Har lukket fem mål ind i de seneste syv kampe. Ja. AGF, de kan så ikke score i den anden ende, det er jo så et problem, kan man sige, ikke? De scorede ganske vist to mod Brøndby i den sidste efterårskamp, men derudover har de kun scoret tre mål i de seneste syv kampe. Det er jo ikke nogen statistik, der tjener dem til ære, må man sige. Det kan ikke en HB vel så ikke holde nullet efter pausen, er det det? Nej, de lukker en del mål ind. Så det er også det, min satsning går lidt i retning af. Ja, præcis. Det ene forsøg kan godt holde nullet, det kan det andet, ikke? Men man kan sige, at et hold som OB scorer sig altid på hjemmebane. Ja. Så det bliver så mit spil, at begge hold scorer. Altså AGF, de snitter faktisk lige over et point per udekamp, hvilket er, det er nogenlunde anstændigt for et hold, der ligger, hvor AGF gør. Men 1-2, det tør simpelthen ikke røre ved den her kamp. Det bliver i stedet mål til begge hold herfra. Skal vi have jo 1-1, hvis jeg skal være hjemme, for jeg har kigget lidt på AGF's meget målfattige kampe her i 2018, og spiller derfor en kamp på under 2,5 mål. Jeg ved godt, der er lidt mere gang i OB's, men jeg forventer altså, at AGF-hold, der kan holde styr på Festersen og Co. Så 1-1, så kan vi alle tre i hvert fald få lidt ud af kampen her, når OB møder AGF.